Og her forlader så prins Joachim og prinsesse Alexandra kirken. Sammen med dem forlader også de kongelige selskab kirken. De skal nu ind ved siden af til det obligate bryllupsfoto, som bliver taget efter alle gode bryllupper. Imens bliver langt de fleste af gæsterne siddende i kirken og overværer en kirkekoncert. Og det er prinsens officerskammerater, der danner spalier. Pressen, der ønsker tillykke. Det var synd, man ikke lagde mærke til det før, men den forreste af officerskammeraterne, der stod der, det var faktisk kronprins Frederik. Så fik i hvert fald en del af fotograferne det, de stod og ventede på. Og det de kunne høre, det brag i baggrunden, det er i høj grad planlagt. Der fyres et fyrværkeri af til brudeparrets ære umiddelbart nu her, hvor de forlader kirken i Hillerød. Og der også ringes med samtlige klokker i byen, og specielt fra Slotskirken, der ringes med alt, hvad der kan ringes med. Det er ikke elektroniske klokker, det er simpelthen klokkelavet fra Hillerød, der har fået lavet hamre til dagens anledning, og dem de bliver brugt flittigt nu, sådan at man kan lave den helt rigtige salut.